Hvad er vigtigst for dig, når du er ude og shoppe i en fysisk butik? Se med her, hvor fire butikker fortæller om, hvad der er vigtigt for dem, altså deres butiksfilosofi i forhold til at tiltrække dig. De fire butikker, de ligger alle med facader ud mod det smukke torv, hvor der er gang i den. Det er jo Svendborg. Første stop, det er over hos Michael bag Springvandet. Han har fået den her nye skin- og uldbutik og har jo en helt lang butik, der også har facade ud til Møllergade. Lad os høre, hvad han har at sige. Er det her billigt? Det er en rigtig god pris, ja. Men min filosofi har altid været, at jeg vil hellere sende mange, og så tjene lidt mindre på varen. Og jeg kan mærke på de folk, der allerede kommer nu, at de elsker Svendborg fra de her små specialbutikker, ikke også? Og de kører gerne fra Odense ind til en hyggelig by som Svendborg og går i små lækre specialbutikker. Så det tænker jeg bliver rigtig godt. Du er meget på nettet, eller? Ja, jeg har haft netbutik siden 2005, og har nok Danmarks største lammeskindsudvalg på nettet. Så ja, så jeg er en del på nettet, ja. Og går lidt ud af min Facebook-side også. Ja. Du laver videoer til Michael? Ja, ja, det kræver også en del, men ja. Det er sjovt. Ja, ja. Hvor lang tid har du lavet videoer? Faktisk kun et års tid, men ja. Jeg er ret god til det. Det er godt. Ja. Mange tak til Michael, og så skal vi lige 50 meter hen til det grønne hjørne, der får varer i dag, og vi skal have en snak med Bolette. Hvad med nethandel? Det er både tid og ressourcer, der går til at drive en netbutik, og det har vi simpelthen valgt fra. Og i vid udstrækning har vi også valgt sociale medier fra, fordi det er tidskrævende. Og igen, vi vælger at prioritere at være til stede for vores kunder her i butikken. Og vi har et rigtig godt udvalg af glutenfri produkter. Og så har vi jo en del teer, også enkelte urter, krydderier. Der er mange, der kommer for at købe nogle krydderier, de ikke lige kan købe andre steder. Når man har en specialbutik, så er det virkelig vigtigt, at man ved noget om de produkter, man har på hylderne, og også har interesse for det, og lever det selv. Og det gør vi her i det grønne hjørne. Personligt har jeg tre alternative uddannelser. Ja, du har simpelthen et certifikat her, Bolette. Ja, fordi det er rigtig vigtigt for mig, det med at kunne vejlede børnene. Deres forældre. Ja. Derudover har vi jo også nogle gode, sunde legesager til børn. Okay. For eksempel har vi Stockmars farver her, som er lavet af bivokser med naturlige farvepigmenter. Vi har sådan et udvalg af sådan lidt andre ting, end hvad man ellers normalt finder på hylderne i en helsekostbutik. Ja, det må vi sige. Næste stop er hos Vøv Vintage på hjørnet af Torvet og Kattesundet. Vi skal ind her. Godmorgen. Og jeg har endda Michael med på pinden, eller jeg også. Godmorgen, Michael. Goddag. Ja, vi gør jo det, at vi skaffer os nogle varer, som vi ved holder år efter år. Ja. Vores Levi's, andre 70'er ting, vores store frakker. Og, ja. Ja. Jamen, tidsånden er jo at bruge tingene mere end en gang. Vi tager det op og bruger det igen, selvom de andre har det på, så generer det os ikke. Og derudover så har vi jo også vores vinyler, som vi jo synes, vi er rigtig glade for at have. Ja. De tiltrækker rigtig mange mænd. Den klassiske rock, den sælger altid. Ja. Kim Larsen sælger altid. Marbe, så kan jeg høre, at I har musik. Oplevelsen, det her med, at man skaber en stemning for folk, når de kommer herind. Der er jo tit venner, der kan lide at gå rundt herinde og gå og synge lidt med på lidt gammel musik. Og nogen taler om, kan jeg huske dengang, vi gik i det her. Så der bliver fortalt mange historier hernede og hygget. Så vi lige. Jeg står med en helt unik silkekimono, som der jo ligesom alle vores andre varer kun findes i det ene eksemplar. Og det er jo simpelthen kvalitetsvarer, som der er overlevet igennem mange årtier, og det synes vi er helt særligt. Mange tak til Michael og Majbrit. Jeg har fået mig nogle super flinke nye naboer. Noget af det vigtigste for os selv her i Køkkenfreak, det er, at vi har det her workshop-køkken, hvor vi kan tilbyde teambuilding, kurser osv. Vi kan mødes, snakke, spise. Det kunne være kager, det kunne være alt muligt.